Heise! Rigtig godt nytår. Nå, jeg mangler mine favoritter. Heise, rigtig hjertelig velkommen til den her video. Og godt nytår, det kan man vel stadigvæk godt sige, selvom det vil være lidt tid siden, at det var nytår. At det blev et nyt år. I dag, der vil jeg dele mine absolut favoritter i 2018. Og jeg ved godt, at det er sådan noget, man plejer at gøre lige i starten af året. Men jeg tænker bedre sent end aldrig, og jeg vil rigtig gerne vise de her produkter, fordi det virkelig er nogen, jeg har været glad for. Der var noget, jeg skulle sige. Nå ja, i løbet af 2018, der har jeg lavet sådan nogle favoritvideoer. Ikke sådan fast, men en gang imellem er der kommet en favoritvideo op. Der er selvfølgelig nogle af de favoritter, der gentager sig, fordi det har været mine favoritter i 2018. Jeg tænker lige bare, hvis det ser om i gang. Find jer en kop te? Eller en kop kaffe, eller en kop kakao. Det har jeg ikke gjort. Der er ikke noget i den her. Men you could if you want. Først og fremmest, så starter vi med make-up'en. Fik jeg ikke sagt det. Og her har jeg lidt forskellige. En ting, som jeg har været rigtig glad for i sådan sommerhalvåret. Hvilket, når man sådan skal finde de her produkter, så tænker man sådan december-agtigt. Men det skal jo være for hele året. Og den her, var jeg rigtig, rigtig glad for i sådan hele sommerhalvåret. Fordi at vi havde super varmt vejr her i Danmark. Og den her var bare virkelig, virkelig god. Jeg havde den også på, da jeg var i Miami, hvor der også var super meget sol. Og i mit ansigt blev jeg næsten ikke sådan solbrændt. Jeg fik bare en rigtig fin, lækker farve. Og så er det jo sådan, når det er varmt, så har man ikke altid så meget lyst til at have alt muligt på ansigtet. Det her, det er sådan en dagcreme med noget farve og rigtig meget solfaktor. Solfaktor 40. Så er den rigtig god til lige at kom på hurtigt, så du får lidt udjævning af hudtonen. Du får en hel masse dække, og så får du stadigvæk sådan, at du kan se din lækre sommergløde igennem. Det er Origins Ginseng SPF 40 Energy Booster Tinted Moisturizer. Og den har jeg bare været så sindssygt glad for, og er sikker på, at jeg også kommer til at nyde den rigtig meget i 2019. Den næste, jeg har, er også noget, som du måske ikke har set i en favoritvideo. Okay, det tænker jeg ikke, jeg behøver at sige ved alle mine favoritter, fordi det har du højst sandsynligt. Det her, det er en bronzer, og den er fra Physicians Formula, og den er i hvert fald rigtig godt brugt. Det er en butter bronzer, og mit er i farven bronzer. Creative. Så sådan her ud, den er helt mat, men den giver bare et rigtig, rigtig flot sådan bronze. Den har bare den perfekte bronze farve, og den er ikke for lys, og den er ikke for mørk, og den er ikke for varm, og den er ikke for kold. Og den er bare mega lækker, og den er virkelig let at påføre, og så dufter den dejligt. Og så er den helt mat, så man skal ikke være bekymret over en masse glimmer. Det kan du altid sådan top op med en blush, og der er ofte sådan glimmer i blush. Og så synes jeg godt, det kan blive lidt for meget, hvis du både bruger en bronzer med en hel masse glimmer, og en blush med en hel masse glimmer, og så lige topper den op med en highlighter. Så jeg kan godt lide at holde min bronzer sådan mat, næsten mat, og der har den her bare været så sindssygt lækker. Og det jeg godt kan lide ved den her faktisk, selvom at det normalt ikke siger mig så meget, men det er, at der er et spejl i. Fordi at der er flere produkter, der begynder at komme uden spejl. Eller i hvert fald de produkter, jeg har brugt. Så i min make-up-punkt har jeg været sådan, shit, jeg har ikke noget spejl. Den er godt des. Med hensyn til foundation, så har jeg prøvet en hel masse forskellige i 2018. Og der har ikke været sådan en, hvor jeg tænker, det her er bare min holy grail. Foundation. Her på det sidste har jeg været rigtig glad for Dior Forever Foundation i farven nummer 15. Men det har ikke været en sådan 2019 favorit. Det vil jeg bare lige sådan pointere. Det der har været en 2019 favorit, det er den her. Det er en Coty Air Sponge. Og det er faktisk ikke fedt, fordi den her kan man slet ikke få i Danmark. Men hvis der er, at man nu for eksempel kommer ud og rejse et eller andet sted, hvor man kan, eller man lige spotter den her, så er den sindssygt god. Det er en løs puder. Den dufter også rigtig godt. Jeg ved ikke, hvad der sker med ting og duft for mig. Eller dufter ting. Det, jeg har været rigtig glad for ved den her, det er, at jeg synes hurtigt, at når man kommer en puder over en foundation, eller over en concealer, så kommer det til at se helt vildt pudret ud. Og det kan jeg bare ikke lide. Altså, den der sådan maske af puder, som bare ser mega falsk ud. Selvfølgelig så vil man aldrig kunne undgå det, fordi man kommer puder på, og det får foundation til at holde meget længere, end hvis der ikke er puder på. Men den her har bare været rigtig god, fordi den er sådan helt vildt fin og helt sådan neutral i farven. Og det gør egentlig bare, at man sætter både concealer og foundation, og så sidder det der bare. Og så er det ligesom, om den bare smelter ind i huden. Den næste, jeg har, det er noget til vipperne, og det er faktisk to mascaraer. Den her, den starter vi lige med. Det er Shiseido Full Lash Volume Mascara. Den her
har jeg været så sindssygt glad for hele 2018. Og jeg har anbefalet den til helt vildt mange, både sådan familie og venner, som også har været rigtig glade for den. Og det har bare været sådan en go-to, når jeg ikke lige vidste sådan, hvad skal jeg lige gøre ved mine vipper i dag-agtig. Så har det her bare været en super kæmpe favorit, og har bare sådan fungeret hver gang jeg har brugt den. Den anden, det er den her, lille ven. Den er fra Sisley. Den er bare fuldstændig tom, fordi den var så sindssygt god. Grunden til, at jeg faktisk har to mascara med, det er fordi, jeg brugte den her i starten. Så prøvede jeg den her, og så har jeg bare brugt den op fuldstændig. Og så prøvede jeg sådan lidt forskellige, men så vendte jeg faktisk tilbage til den her Shiseido. Så jeg synes ligesom, at de begge to havde fortjent at være med i den her video. Det gode ved begge to er også, at der er noget pleje til vipperne i, så når man har dem på, så giver de ligesom noget pleje. Så har jeg lidt til brynene. Den første er den her. Det er Clinique Superfine Liner for Brows. Og jeg har dem egentlig i farven 02 Soft Brown. Den ser sådan her ud. Jeg ved overhovedet ikke, om man kan se det, fordi den er så lille bitte tegn. Og den er rigtig god til at sådan tegne hår, som ligesom ligner almindelige hår. Og det er også fordi, jeg har brugt det, der er i den her. Det er sådan hele mit kit til at farve mine øjenbryn og vipper. Men især brynfarven har jeg været rigtig glad for. Refect to Seal. Og der har jeg faktisk mixet de her to farver. Det er 3 Natural Brown og 3-1 hedder den måske, som er Light Brown. De to, dem har jeg mixet, og så skal man selvfølgelig have en mixer til. Det her har jeg i hvert fald været sindssygt glad for til min bryn, fordi det har bare gjort, at jeg ikke hele tiden skulle ordne min bryn, tegne min bryn op, fordi jeg synes bare, det tager så sindssygt lang tid. Og det er så svært at få sådan jævnt og pænt, hvis man har lidt travlt. Det her, det er også en 2018 favorit, helt klart. Tilbage til den her lille fætter, så har jeg brugt den, hver gang det der sådan er faded en lille smule, så har jeg bare lige brugt den her til at friske op, eller hvis det lige har været sådan et huller ind imellem, så har jeg lige brugt den her til at komme ind imellem. Og det har den bare fungeret rigtig, rigtig godt til. Når jeg så har gjort det, så har jeg brugt den her. Og det her, det er MAC Brow Set i farven Clear. Den ser bare sådan her ud. Altså det er bare ligesom mascara i clear og så til brynene. Jeg synes ikke, det holder hele dagen, men jeg synes, det giver sådan brynene lidt tekstur, så de ikke bare sådan falder ned af eller et eller andet. Så på den måde, så synes jeg, at den fungerer rigtig godt. Men jeg synes ikke, og jeg har ikke prøvet nogen sådan bryn setting gel, som holder brynene på plads hele dagen. Men jeg tror også, det har noget at gøre med, at jeg godt kan lide sådan at røre ved mit ansigt, og det er tit min bryn, jeg sådan rører ved, eller lige rammer, eller et andet, og så sidder de jo sådan forkert-agtigt. Den næste, jeg har, det er noget fra NYX. Det er sådan lidt en weirdo ting, men det er den her eyeliner i hvid, og den hedder White Liquid Liner fra NYX. Den ser sådan her ud indeni. Det er sådan en lille bitte pensel, der er. Og den har jeg bare brugt til at lave de her dutter under mine øjne, som jeg også har i dag, for lige at demonstrere det. Fordi ellers kan det godt være lidt svært at forstå. Og det har jeg også gjort hele 2018. Og jeg synes bare, det giver et eller andet, når man kigger på det, simpelthen sådan, hvad foregår der. Og så er det egentlig også bare fordi, at nogle gange så magter jeg bare ikke at tage mascara på. Og så er den her lille prik under øjet bare sindssygt nem lige at lave. Det sidste makeup produkt, det er noget til læberne. Og jeg har også været sådan lidt, jeg stod og kiggede på mine læbeprodukter, og så var jeg sådan lidt, dig har jeg også været glad for, dig har jeg også været glad for. Jeg har sådan brugt, lidt ligesom med min foundation, så jeg har brugt sådan lidt forskelligt. Men der har ikke været nogen, jeg sådan bare har sværet til. Det jeg sådan har brugt rigtig meget, men ikke noget, som jeg sådan, den er bare yes. Men jeg har været glad for den i hele 2018. Det er den her Instant Light Natural Lip Protector. Og den er fra Clarins. Og det er bare sådan en læbe ting med farve i, som bare super let lige at komme på, hvis man mangler lidt sådan kulør til læberne. Og jeg har været ret glad for det der sådan meget friske lipgloss-agtige look. Og det har den her været rigtig god til at give mig, uden sådan at gøre mine læber helt vildt klistret. Det næste, det er et værktøj, et redskab, hvis man kan sige det sådan. Der er måske nogen, der tænker, at det er lidt åndssvagt, det der hun har gang i nu. Det her, det er en pincet fra Tweezerman. Og den her pincet, den købte jeg for lang tid siden. Og jeg har bare været så glad for den siden. Jeg har sådan en gang imellem, hvis jeg lige har været nede på min forældres badeværelse, og jeg har set et eller andet hår, der skulle væk, så har jeg nogle gange lånt min fars pincet. Og jeg er bare sådan, jeg kan jo ikke bruge den pincet. Den griber ikke fat om hårene. Det er så frustrerende, fordi den her, den får bare hvert hår, og den er spids, og den er skarp, uden at være for skarp, så man skærer sig, og kan tage de mindste hår, og man kan separere hårene, og den jeg prøvede nede ved ham, som jeg tror bare var sådan en almindelig, sådan et billig pincet,
den kunne bare ikke få de der hår. Jeg stod sådan... Og så var det ligesom, om de bare gled igennem. Det er virkelig godt for mig, hvor meget jeg elsker den her pincet. Alle burde virkelig eje sådan en pincet her i min optik. Det næste, jeg har på programmet, det er sådan lidt mere plejende produkter. Og det er først og fremmest lidt til ansigtet, lidt til krop og en enkelt ting til håret. Så jeg tænker bare, at vi skal se at komme i gang. Det første, jeg har til mit ansigt, det er den her. Det er en creme fra Embryolis. Jeg ved aldrig, hvordan man siger det. Det er fransk, tror jeg. Og i 2018, der har jeg brugt 2 op af dem her. Og det her, det er så min tredje, som jeg er i gang med. Og jeg har et lager med flere. Så den her har jeg været sindssygt glad for. Den giver en hel masse fugt. Man kan både bruge den morgen og aften, og så er den bare sindssygt flot indenunder alt muligt forskellige makeup. Der er rigtig mange makeup artister, der bruger den bare sådan som en primer-agtig. Og så giver den ligesom også noget sådan glød og udstråling på samme tid, og det synes jeg bare er så lækkert. Har virkelig, virkelig været glad for den her, og man kan komme et super tykt lag på, og så får man bare endnu mere fugt, end hvis man kommer et tyndt lag på. Så har jeg endnu en ting til ansigtet, og det er den her. Jeg føler virkelig, at det her er min sådan, nummer 2000, jeg har brugt af dem her. Det er Bioderma's H2O Cleansing Vand. Det er egentlig bare helt vildt god til at fjerne makeup, nænsomt og hurtigt. Og ja, I love this stuff. Og man kan købe det i Danmark nu. Tidligere, der købte jeg det i udlandet, når vi var ude at rejse. Ja, og det var bare sindssygt bøvlet, fordi når man så var tom, og ikke havde købt et stort nok lager, så var det bare det. Så ja, den her, det er min go-to altid. Det, der også er rigtig godt ved den, det er, at der ikke er noget olie i. Man skal nemlig ikke bruge makeup fjerner med olie til det næste produkt, jeg har her, som er min M2 Serum. Det her, det er lige sådan jule edition. Det her, det er min nummer 2, jeg er i gang med. Brugt en hel i 2018, og jeg kan bare se en kæmpe stor enorm forskel på mine vipper, fordi de bare er blevet meget mere fyldige og meget mere lækre og meget mere alt det hele. Den er pisse dyr, men den er virkelig også alle pengene værd. Jeg er helt forelsket i det her. Og lille fif, hvis du har den her, så lad være med at vende den på hovedet, fordi det er meget flydende, og så kommer det ud. Og så græder du lidt. Og et andet lille fif, det er less is more. Det næste, jeg har, det er noget, som jeg ikke har brugt sådan vildt meget i 2018. Men jeg har brugt det, og de gange, jeg har brugt det, har jeg været sindssygt glad for det. Jeg tror, det er det, der bare viser, hvad det er. Fordi det er den her. James Reed Overnight Sleep Mask Tan Body. Det er en selvbruner til kroppen, og det er sådan en overnight en, som kommer ud som helt sådan clear gel. Og så smører man det bare på, så sover man, og så er man lidt brunere. Det, der også er rigtig lækkert ved den her, det er, at hele din seng er ikke brun. Altså, det er dig, der bliver brun. Den er lavet på en eller anden måde, så den ikke kan farve stof og sådan noget. Jeg vil ikke afvise, at det kan ses en lille bitte smule, men i forhold til alle andre, jeg har prøvet at selvbrunere, det er så ikke så lidt. Så er den her bare genial til det. Det, der også er genialt, det er, at der også er noget plejende, nogle plejende egenskaber i, hvilket også gør, at prisen er en lille smule højere. Men så får du ligesom det ekstra, som du ikke får i rigtig mange andre selvbrunere. Så er vi simpelthen nået til det andet sidste produkt. Det er Trombors Aromatherapy Body Oil, og det her med Langlang Blomsten. Er det ikke en blomst? Det tror jeg. Den har faktisk lidt en sjov historie, fordi til at starte med, da jeg fik den, og jeg fik den nemlig på mit arbejde, sådan en lille chat, så var jeg sådan... Jeg synes, man skulle bruge rigtig, rigtig meget på benene, for ligesom at få dækket det hele. Jeg havde sådan nogle knopper en time i stedet. Så puttede jeg den her på, sådan brugte den der omkring os. Og så gik der sådan en uges tid, efter jeg sådan havde brugt den her et par gange. Og jeg sådan, nu er de faktisk forsvundet. Hvad har jeg gjort anderledes? This little guy. Så det er egentlig bare der, jeg bruger det, sådan, hvis der jeg har nogle af de der intime knopper. Det kan både være under armene og andre steder. Så bruger jeg den her, fordi den bare... Jeg tror, det er, fordi den går ind og giver noget fugt. Og så ved jeg ikke, om den har noget antioxidant, der går ind og renser det, eller hvad det er, den gør. Men den er i hvert fald bare fantastisk til det. Den har en meget speciel duft, og i starten var jeg sådan... Men nu elsker jeg den. Jeg synes virkelig, det er en fantastisk duft, den her. Det sidste produkt, jeg har, det er noget til håret. This for my blonde ashy hair. Det her, det er en silver shampoo, og den er fra Fudge Professional Clean Blonde Velvet Toning Shampoo. Og det her, det er min nummer 2, og den er der nok sådan her i, eller sådan noget. Den har jeg bare været sindssygt glad for. Den giver rigtig meget toning. Og hvis det er, man bruger den meget, så får det sådan lidt et lilla skær.
Men det er faktisk det, jeg rigtig, rigtig godt har kunne lide ved den. Jeg har også prøvet nogle andre silver shampoo, og de har enten givet for lidt, eller ikke givet nok sådan volume, hvor mit hår bare er blevet sådan... Så den har jeg bare været sindssygt glad for. Køber helt sikkert en ny, når den er fuldstændig tom. Jeg har altid vendt tilbage til den her, lige meget hvilken en, jeg har prøvet indtil videre i hvert fald. Med det sagt, så var det egentlig mine 2018 favoritter. Jeg håber, at du kunne lide den her video, og så hvis der er, at du selv har prøvet nogle af de her ting, og det har været nogle af dine favoritter, så vil jeg da super gerne høre det. Eller hvis du har andre favoritter, så må du da også gerne dele dem med mig, så har jeg noget at prøve i 2019, og måske det bliver mine Holy Grails 2019. Men i hvert fald tusind tak, fordi du så med. Jeg håber igen, at du kunne lide den, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i min næste video. Hej hej!